Foresta har i dag samlet 100 hoteller i København til et kick-off for 2019. Dels for at tale om, hvilken udvikling har vi set indtil nu, men navnlig for at tale om, hvad er det, vi gør, når vi skal fylde alle de nye hotelværelser, som kommer til byen og til Danmark i løbet af de næste par år. Vi vil gerne være lidt det lidt spændende, lidt funky valg, hvis man ønsker noget, der er anderledes. Vi disrupter lidt den traditionelle hotelanskuelse, og så vi vil gerne have de gæster, der søger en oplevelse lidt mere lifestyle end egentlig bare en overnatning. Jeg tror egentlig på, at mange af tendenserne fortsætter. For eksempel vil det kinesiske marked sandsynligvis fortsætte med at stige. Vi tror også, at det indiske marked kommer til at fortsætte, og i USA vil vi sikkert også stadig kunne se en vækst fra. Og så er der ikke noget, der tyder på, at denne her stigende interesse for ferie egentlig kommer til at stagnere. Der er selvfølgelig nogle udfordringer, som man bliver nødt til at se på. Men generelt set, så tror vi på, at væksten kommer til at fortsætte. En stor udfordring for hotelbranchen er, hvordan vi i Danmark tiltrækker turister nok, gæster nok til at bo på de værelser, som nu kommer i markedet. Der kommer 8.500 flere værelser. Det betyder, at vi rent faktisk skal tiltrække 3,5 millioner flere gæster, hvis vi altså skal holde de samme belægninger, som vi har i dag. Der er heldigvis vækst i turisme og rejsende worldwide herunder i Europa. Alle rekorder her er også slået, så der er noget at tage af. Der er et marked derude, og vi skal være dygtige i Danmark til at få en fair share af den vækst.